Gud, det er så akavet at høre sig selv snakke. Halløjsa, jeg har gået på D2 i 5 år. Jeg har haft 37 kurser, og nu er jeg næsten færdig. Det her, det er min anmeldelse af D2. Punkt 1. Studiestart. Noget af det første, jeg husker, når jeg tænker tilbage på min studiestart på D2, det er, at jeg sidder til matematik. Og det er uge 4 på første semester, og vi har fået den her temaøvelse. Og jeg kunne simpelthen ikke løse de her matematikopgaver. Jeg fik 10 og 12 i gymnasiet, så jeg følte mig okay til matematik. Men efter at have prøvet i 2 timer, har jeg løst 2 ud af 10 delopgaver. Og jeg ved, at senere på dagen får vi en test af de her opgaver, og den skal bestås. Så jeg gik udenfor, og jeg fandt et sted, hvor jeg var alene. Og så satte jeg mig og græd i måske 20 minutter, fordi så startede testen, så måtte jeg jo ind igen. Det viser sig så, at i den her test måtte vi godt hjælpe hinanden. Det måtte vi egentlig ikke, men hjælpelærerne, der var til stede, så igennem fingre med det. Så der var nogle matematiske genier fra klassen, der havde brugt flere dage på den her opgave, der bare gik rundt og gav svaret til alle. Og alle bestod. Og du kan pause videoen for at læse detaljerne. Det bringer mig til min første pointe. D2 er meget svært på første år. Selv rektor bruger en masse tid på at snakke om det i velkomsttalen. Sværhedsgradsmæssigt ligger D2 meget højere end 3.G i gymnasiet. Og om D2 er fuldstændig out of touch, eller om de bare er ligeglade, det ved jeg ikke. Men springet i sværhedsgrad er enormt. Og at studere på D2 er super krævende, så hvis du ikke er dygtig, så bliver du slagtet. Det tror man, men når man har brugt noget tid på D2, så finder man ud af, at det faktisk er løgn. Punkt nummer 2. D2 bliver nemmere og nemmere. Lige før sagde jeg, at D2 kræver meget af de studerende på første studieår. Til gengæld stiger sværhedsgraden på D2 ikke rigtigt på andet, 3., 4. og 5. år. Hvis din faglighed og studiedisciplin udvikler sig bare nogenlunde hen over årene, så bliver D2 i hvert fald meget nemt i slutningen af uddannelsen. Fordi fagligt stiger sværhedsgraden ikke rigtig gennem årene. Det lyder lidt absurd at sige, men jeg har snakket med mange af mine venner, der har det samme måde. Også på andre studielinjer. Mit gæt er, at professorerne lever lidt i deres egen lukkede forskerboble, hvor de ikke aner, hvad de studerende faktisk kan. Så når de bliver bedt om at afholde et kursus i, indledende signalanalyse, så har de en eller anden løs idé om, hvor meget en studerende kan finde ud af. Og om den studerende tilfældigvis lige er startet på sit andet, eller 4. eller 6. semester, det går de ikke så meget op i, eller de tænker i hvert fald ikke over det. Det er i hvert fald en ret absurd dynamik, men oplevelsen er, at kurserne ikke rigtig stiger i sværhedsgrad. Men, og det vil man jo ligesom tro, de gjorde, men det gør de bare ikke. Punkt nummer 3. Kurser er meget forskellige. En anden ting er også, at D2 består af rigtig mange små kurser på 5 STS-point. Som sagt har jeg selv haft 37 forskellige kurser, og nogen vil måske mene, at det er lidt for mange kurser. Men hertil skal det siges, at det er langt fra alle kurser, der har samme sværhedsgrad og er lige krævende. Helt uironisk, så tror jeg, at nogle kurser kan klares med under en times arbejde om ugen, og så er der andre kurser, der kræver over 10 timers arbejde om ugen. Og afhængig af den kursussammensætning, du ender op med på et givet semester, så kan du enten have et semester, der er en total dræber, eller en total joke. Forhåbentlig har du nogle blandede kurser, så det er lidt balanceret. Helt uafhængigt af arbejdsmængde, så er der også bare mange kurser på D2, der er umulige at dumpe. Alle får 7 eller 10 eller 12, og dumpeprocenten er 0,0. Måske skyldes det en easy peasy multiple choice eksamen på 4 timer, hvor alle hjælpemidler er tilladt, og hvor du på forhånd har sammensat en stor pdf af alle lærernes forelæsningsslides, og så sidder du bare og oversøger dig til alle svarene. Eller også er det en fælles projekt-gruppeeksamen, hvor en gruppe på 5 mennesker skal sidde og skrive 5 siders rapport, og så aflevere det som deres eksamens karaktergrundlag. Det er absurd, jeg har prøvet det i flere kurser. I hvert fald, på første semester støder man på nogle faktisk svære eksamener, der er ret hardcore, og det kan man godt få lidt traumer af, men prøv lige at kigge på nogle af de kurser, jeg viser på skærmen. Det er kurser, jeg selv personligt har haft. Og der er altså ikke nogen børn, der bliver efterladt bag vognen her. Hvis du har tilmeldt dig kurset, så består du, også selvom du nærmest ikke laver noget som helst. Punkt nummer 4. Mangel på sammenhæng. Der er ikke så mange kurser på D2, der bygger oven på hinanden. Måske bruger man lidt matematik eller programmering, som man har lært på et tidligere semester. Men ellers er hver kursus lidt en frisk start. Mit 4., 5., 6. semester så mere eller mindre sådan her ud. Og de her kurser bygger ikke oven på ting, jeg har lært tidligere. Der er faktisk meget lidt fagligt overlap. Og det lyder vildt at sige, men efter at have brugt 3 år
på min bachelor, så føler jeg ikke rigtigt, at jeg kan noget. Der er helt sikkert nogen, der har det anderledes end mig, men der er også nogen, der føler, at de har en masse forskellige kurser, der ikke rigtigt sådan har en sammenhæng. Og man kan spørge, hvordan er det muligt ikke at have lært noget på 3 år? Og det skal jeg sige dig, det er fordi, jeg har lært noget, men jeg har lært ting på kurser, der stikker i 25 forskellige retninger. For jeg har haft 25 forskellige kurser på min bachelor, hvor i de fleste kurser er indledende kurser til et eller andet, jeg alligevel ikke skal bruge. Altså sorry, men bare fordi jeg har haft 5 testpoint om hardware design, så betyder det ikke, at jeg kan finde ud af at designe hardware. Og måske siger du, har du ikke en masse valgfagskurser på DTU? Ja, det har man, men det er altså ikke meningen, at jeg skal bruge mine valgfagskurser på at sikre mig, at jeg har en sammenhængende faglig profil. Valgfagskurser til udvekslingssemestre eller bløde kurser som projektledelse. Ja. Indledende kurser er fine, hvis man senere hen bygger videre på dem. Men hele bacheloruddannelsen føles bare som indledende kurser. Alle 3 år. Og det er altså mange år af sit voksenliv at spille på viden, der ikke direkte har anvendelsesværdi på et arbejdsplads. Altså, jeg har snart gået 20 år i skole. Jeg vil gerne begynde at nå dertil, hvor jeg lærer ting, der sådan, jeg kan tage videre og tjene penge på. Og nu er jeg snart færdig med kandidaten. Og real talk, de fleste af tingene fra min bachelor var totalt ligegyldige. Hvis jeg kunne vælge om, så havde jeg nok valgt en af DTU's diplomuddannelser. Ikke nødvendigvis fordi de er nemmere eller kortere, men fordi man ikke spilder sin tid på ligegyldige kursusfyld, der stikker i 20 forskellige retninger. Altså, prøv at se de kurser, jeg har på skærmen nu. Altså, som softwareingeniør er det bare ikke noget, jeg har brug for at lære, sorry. Men meget af det er obligatorisk alligevel. Jeg synes, det er vigtigt at fremhæve, at DTU har en kursusmodel, hvor man bruger 5 testpoint. Og det er bare ikke særlig mange point til at blive klog på et eller andet, der faktisk er ret teknisk svært. Så selvom afgangsbevis har jeg en masse fancy termer og begreber, så er det ikke fordi, jeg sådan føler, at jeg faktisk virkelig kan nogle af de her ting. Jeg har bare sådan, beskæftiget mig med dem kort. Punkt nummer 5. Ansvar. På gymnasiet, der har man mødepligt. Og det er ligegyldigt, om man sætter sig bagerst i lokalet og ser Netflix hele timen, hvis blot læreren noterer din tilstedeværelse ved navneopråbning. Du skal også lave nogle afleveringer, og mange føler faktisk, at den hårde del af gymnasiet er de her afleveringer, man skal lave. Fordi det er pludselig dit ansvar, at du får lavet dem, og du ligesom kan bruge tiden og har, du fagligt evner og faktisk får dem lavet og afleveret. Og universitetet føles lidt som en masse afleveringer på steroider, fordi der er ikke mødepligt. Du behøver ikke lave de her træningsopgaver. Du behøver ikke engang møde op til forelæsningen. Du kan lave ingenting et helt semester, og det er først til eksamen, at der sådan virkelig kommer nogle konsekvenser for det. Det er lidt trist, men de her øvelsesopgaver, du sidder og laver til matematik og fysik og bruger en masse tid på, der er ikke nogen, der giver en fuck om den. Læreren ser dem ikke, og der er ikke nogen, der tjekker op på, om du faktisk laver tingene. I sidste ende, du gør det for din egen skyld. DTU tager ikke ansvar for, om du består eksamen til sidst. Og det kan give anledning til rigtig meget stress og pres, fordi det faktisk er dit eget ansvar. Og niveauet er så højt, at man trods alt skal kunne nogle avancerede ting. Man behøver måske ikke at lave tingene uge til uge, men så skal du i hvert fald lige have nogle stramme dage op til eksamen, hvor du læser op på tingene. Det handler ikke om at kunne huske formler eller lave udenadslære. Man skal faktisk forstå tingene. Og det betyder, at hvis man møder træt op til en forelæsning og sover igennem den, så har man spildt sin tid. Ligeledes, hvis man skriver en masse noter uden rigtig at forstå noget, så har man også spildt sin tid. Ansvar for egen læring er faktisk ikke så sjovt, når det kommer til stykket. Ja, man har frihed, og det skal man ikke tage for givet, men det er uoverskueligt og stressfuldt at navigere i. Man føler aldrig, at man er helt fri, og der er altid noget, man burde lave. Du kan vælge at have fri, men så går man og har dårlig samvittighed over, at man har valgt at tage fri. Da jeg startede på DTU, så elskede jeg, at der ikke var mødepligt. Jeg kunne sove længe, og jeg kunne helt droppe forelæsningen, hvis jeg ikke gad med op til den. Og i mange år på min studie blev jeg faktisk ved med at elske det. Og det er først nu i slutningen af min uddannelse, at jeg begynder at forstå, at mødepligt faktisk var en rigtig god ting. Fordi med mødepligt, så skal man møde op. Der er ikke nogen overvejelser eller forhandlinger med sig selv om, er det her virkelig vigtigt for mig at lave. Hele beslutningstagningen omkring, gider jeg tage i skole i dag, den er bare væk. Fordi du skal møde op, punktum. Så hvad enten du møder op eller bliver hjemme, så har du en konflikt og dårlig samvittighed inde i dig selv. Som sagt troede jeg i mange år, at jeg var sådan et menneske, der elskede friheden til at selv kunne styre det. Men i sidste ende, så må jeg erkende, at der faktisk ikke er særlig meget på studiet, jeg gider møde op til. Det antal timer, jeg allerhelst bruger på DTU om ugen, er 0 timer. Sorry, jeg vil hellere bare have fri og lave andre sjove ting. Punkt 6.
Trivsel. På DTU har jeg ofte følt mig som en meget lille dråbe vand i et meget stort hav. Er der nogen, der ville savne mig, hvis jeg bare tog hjem? Kender læreren overhovedet mit navn? Vil nogen overhovedet have lagt mærke til det, hvis jeg slet ikke var dukket op i dag? For DTU er virkelig enormt. Mange kurser har over 200 studerende tilmeldte. Sammenholdet og fællesskabet kommer kun, hvis en lille gruppe af mennesker bruger tid sammen. Det oplevede jeg helt naturligt ske i min gymnasieklasse. Det tror jeg, de fleste gør. Men det sker altså ikke på DTU, uden at man selv lægger arbejde i det. Og det kan være lidt ensomt. DTU tager ikke ansvar for, at jeg gennemfører uddannelsen, og jeg har det godt undervejs. Det er mit eget ansvar. Og faktisk synes jeg, at det er lidt latterligt. Ja, DTU er stort, og jeg er et voksent menneske, og frihed under eget ansvar og alt det der. Men DTU får ca. 300.000 kroner udbetalt af staten for at give mig den her 5-årige uddannelse. Så jeg føler godt, at jeg kan forvente nogle ting af DTU, som ikke bare er undervisning og faglig viden. Nu kommer en lille rant, men altså DTU gav mig engang et diplom for min bachelor. Altså jo, jeg fik et digitalt diplom, men så skulle jeg selv ud og printe det. Ellers skal jeg betale 500 kroner for, at de printer det for mig på et pænt stykke papir. Altså, come on. Hvis du lige nu som 20-årig sidder og skal vælge uddannelse, så synes jeg virkelig, du skal tænke over, hvad der egentlig betyder noget for dig her i livet. For der er andre uddannelser i Danmark, man kan vælge, hvor det er meget mindre hårdt, og man heller ikke er lige så ensom. Er et diplom fra DTU mere velset på arbejdsmarkedet? Måske. Jeg ved det ærligt talt ikke, jeg er bare studerende. Men overvej, hvad du vil ofre for det. Fordi der er rigtig mange uddannelser i Danmark. Også uddannelser, der ikke nødvendigvis er universitetsuddannelser. Og jeg tror måske faktisk, at mange af dem kan ud med at være en meget bedre oplevelse. Jeg synes ikke, at DTU har været en dårlig uddannelse, men jeg synes heller ikke, det er noget, der har sådan virkelig sat et positivt præg på mig. Nyd din ungdom, fordi studiemiljøet og det faglige niveau er meget forskelligt, alt efter hvilken uddannelse man vælger. Det her er den første video, jeg laver på den her YouTube-kanal. Jeg ved ikke, hvad det er for nogle videoer, jeg kommer til at lave endnu, men du kan blive hængende og subscribe, hvis du gerne vil se mere. Åh Gud, det er så akavet at høre sig selv snakke.